Er det snart jul, eller hvad? Nej, det er Black Friday. Nå, det er Black Friday? Ja. Er det det, I lider under? Hva? Er det det, I stadigvæk lider under? Ja, og jeg er helt alene hele dag. Hvor skal du være henne? Alle de pakker her. Det er det, jeg skal prøve den ud af. Der er jo snart ikke noget. Jo, der er lige en computer her til chefen, men der er snart heller ikke plads til mere, da. Nej, jeg skal have det organiseret. Ja. Også der. Kommer og, jamen det er det, jeg skal lige til at sige. Og nu kommer postmanden med endnu flere. Jeg troede bare, så er det så internet Black Friday shop amok, eller hvad? Hvad? Ja, så er det internet Black Friday shop amok. Ja, ja. Nå. Der er du fri, har du ikke? Nå. Jeg skal lige 14.15, skal jeg være derinde. Hvordan kommer du derinde? Jeg løber, tror jeg. Jeg tager da bussen. Selvfølgelig tager jeg bussen. Nej, men jeg har ikke snakket med nogen ellers, hvis det er det, du tænker på med lift eller sådan noget, ikke? Hvordan gik det med faren ved også? Det gik godt. Ja. Men klokken er nødt at ringe igen. Fordi at vi skulle stå og vente på, at vi kunne sige hej til dig. Du kunne egentlig bare have sagt hej, men Nå. Ja, så. Vi snakkes, ikke? Ja.